Det er meget banalt. En lille omelet. Men med 7 vilde urter. Jeg kan se, at jeg har taget ramsløgs blomsterskuddene. Og ramsløgs blomster. Og ramsløg. Sankt Hansurten. Bøgeblade. De små mini baby skvallerkål. Lidt brændende elle. Og så mælkebøtter. Jeg tror faktisk også, i stedet for isvand, det skulle jeg vente til med, jeg laver noget isvand til i morgen, men jeg smed faktisk lidt, en lille smule skovmærke i. Og så måske en lille, den bruger jeg som pynt. Og så har jeg lidt fløde. Lidt piskefløde. Det kunne også bare være mælk, men når det sådan er, jeg har virkelig dyrket kanon meget motion i den her uge. Faktisk en times hård gymnastik i dag på græsplænen. Sådan en slags crossfit-yoga. Så jeg er helt ballet. Jeg tror, jeg har lidt olie her. Nemlig. En lille klat smør og lidt olie. Så handler det altså om at være hurtig, inden det brænder. Så den får lige her. Og du tænker nok, har du ikke kommet salt og peber i? Men det gør jeg nu. Det er bare for, at den ikke brændte. Så det er jo sådan en mad på 5 minutter-agtig. Lidt salt, også på urterne. Good. Og der er mange, der tænker, at jeg skal have en teflonpande. Og jeg elsker altså sådan en støbjernspande her. Den holder i nærmest årtier. Jeg skal bare sørge for at skure den godt ned, så der ikke sidder rester på den, og så tørrer den på sit blus. Jeg bruger gasblus, så den er helt tør, når jeg sætter den ned. Så må du godt stable dem, ellers skal man altså passe lidt på. Så lad den bare stå og sætte sig lidt. Det skulle gerne blive sådan en fin cigarformet omelet. Og urterne, det må du godt plukke lidt. Jeg har faktisk ikke engang skyllet dem. Det burde jeg måske have gjort, men nu er det jo kun til mig det her. Det er ligesom, om man skyller naturen af, når du skyller dem for meget. Brændenælderne, dem holder jeg lidt for sig herover, fordi de vil gerne have lidt ekstra varme. Det får de ved, at jeg kommer ned i omeletten. Og begynder den at sætte sig. Det er god frokostmad. Altså, jeg har jo haft fermenter stående her hele vinteren i helt ned til 18 grader frost. Det er måske lidt absurd, men de ser ud til at have holdt til det. Det her, det er yuzu. Fermenteret yuzu, en peberfrugt fra... Peberfrugt. En citrusfrugt fra... I den her omgang fra Sicilien. Nede fra Pablo, tror jeg, han hedder. Det gør han. Når man laver varme urter som det her, så sådan et varmrå begreb, det synes jeg er meget godt at bruge. At det skal ikke være helt tilberedt, så det hele er faldet sammen, men det må heller ikke være helt råt, fordi så bliver det for salatagtigt og for rustikt. Faktisk er værd at være der. Skal lige have det ude i siden her. Så gætter jeg på, vi er der. Altså lidt fermenteret citrusfrugt i. Det kunne også bare være citronskal. Forskellige vilde urter. Det kunne også bare være frisere, spinat og andet. Her der er det 100% vilde urter. Voilà. Og så lidt især blomsterne
ramsløg. Skvæl og kål lidt af de forskellige ramsløgskuddene. Jeg har fået en lille smule crowd, som også har stået op hele vinteren. Det holder sig i virkeligheden meget godt. Crowden, det giver det sådan en lille smule syre, som er rigtig dejlig. Og hvad er bedre ovenpå end ikke fordi jeg træner meget, men nu har trænet i dag. Og så få en 3 lokale æg med nogle vilde urter. Det er der lige til at spise. For mig der er det her en signaturret. Den er super let at lave og koster jo ikke. Altså den koster en god tur over til Nana eller lidt dadler til nogle æg. I det her tilfælde der er jeg så heldig, så jeg har faktisk et par sommertrøfler. Så jeg fik en god ven, så hvad er federe og mere relevant end lige at gøre sådan her? Og det er jo ikke fordi det er, man kan godt kalde det ekstravagant, men det synes jeg nu ikke, det er. Når det nu er bare mig alene, sådan her, en fredag eftermiddag. Det synes jeg er et kongemåltid, det her. Og hvis du ikke har prøvet at lave sådan en cigarformet omelet, så er det på tide. Fordi det tager sig altså bare anderledes ud end en æggekage. Uff. 7 forskellige urter, hvis man tænker, hvad der er i dem, er velsmag i alle retninger. Og så også lidt for øjet. Så bliver man altså glad. Velbekomme.